år her på Stevns. Det har jeg gjort i 40 år. Jeg har skrevet en bog, som tager udgangspunkt i en oplevelse, jeg havde, hvor jeg blev ramt af en blodprop i hjertet en sen aften og kørt på Rigshospitalet og blev opereret og vågnede der nogle timer efter og var utrolig glad og lykkelig for at være i live. Og i de efterfølgende måneder skrev jeg så de her digte, som jeg har udgivet under titlen Alt er nyt igen. Den udkom her den 26. april, og den handler om liv og død og kærlighed og alt, hvad der ligger derimellem. Jeg er blevet inviteret til at komme til litteraturfestivalen på Stevns Bibliotek, hvor jeg vil signere bøgerne, hvis der er nogen, der er interesseret.